har nogle fantasier, men det, nogle gange så bliver det misforstået. Sådan noget, der er nemt at huske, hvis man siger noget, piger hun har et eller andet. Ja, yes. Det er til os, og det er dine jo. 10 tanter, 2 Og du ønsker dig den der, og den der, og alle malerbøgerne, og den, og den, og den, og den. Og... Ja, godt. Okay, jeg kunne høre mit navn. Nej, det tror jeg ikke. Ja, malerbøgerne også jo. Ja. Det var det, der var forkert. Rigtig godt, ikke også? Ja. Mange far. Mange far. De ser fodbold, de ser. Videre. Farmor har en hvad? Midterskilning. Nej, jeg sagde midterskilning. Hvad var det? Farmor står under